lidt rodet, fordi jeg har sovet. Jeg var sgu træt, da jeg kom. En privat terrasse. Nogle gange at se. Det er ikke lidt specielt, det her. Ja. Jeg skal lige prøve at se noget af den musik, der er herovre fra. Nogle gange vil jeg se. Ja, det er sgu ikke noget, man ser hver dag, det her. Vi er oppe i 2800 meters højde. Jeg drejer med for luft. Hold kæft, hvor er der flot heroppe, men det er helt vildt. Nå, det var bare lige en lille ting her for mig, ja.